se den herfra. Spørgsmålet er, om der rigtig kan være fejl, når han ikke har kontrol over bolden. Der er ingen tvivl om, han rammer armene. Ja, det gør han. Er det Addison, der angriber? Jeg synes, han bliver fejlet. Ingenting gør, den redder den hen til Bilia. Og det er meget dyr fejl. For at holde den tilbage. Jeg synes, det er godt forsvar. Ej, tilfældigt spil. For manglende minutter. Borovchanin mener, han bliver fejlet. Der er masser af kontakt til HIC-bænken. Men jeg synes egentlig ikke, Ovis, han gør ret meget her. Forsvaret altså kommer for sent. Og man kan igen argumentere for, at Bibi er heldig, at han ikke bliver kaldt for en fejl her. Ja, fra en anden vinkel. Ja, klart fejl. Så Brodkins tøn over og få lukket ned. Nummer 11 får sin tredje fejl, Nimrod Hilliard. Addison at vise noget offensivt spil i dag, når Nimrod Hilliard sidder ude. Lundbergsted. Lærke med tilbage. Slår bolden ud. Godt kommet tilbage, Thomas Lærke. Spiller til højre eller venstre, der laver fejlen først. Altså, ja, der er ingen tvivl. Brodovkin ind afsted. To point. Tændt lidt for meget af. Her ser vi den, han spinder rundt. Men der, jeg synes der også, der er fejl. Jeg synes klart, der er fejl på Nikolaj Yversen her. Og det er altså ikke første, det er ikke en. Det er faktisk fem klare fejl, der er blevet misset i den ende nu. Og han, jeg kan godt forstå, at han er hisse, men han skal passe på, for det kan komme til at koste ham videre. Og han burde måske... Her ser vi Giles Smith spinder rundt. Og det er altså den her, der ikke blev fløjtet en fejl på. Og hvor Arnel Dedic efterfølgende får en teknisk fejl. Øj! Thomas Lærke, 3 point! Han slog sig. Teknisk fejl, Thomas Lærke brokker sig. Lad os lige se den her, Anton Elsner. Snitter hans arm. Jeg ved ikke, hvorfor han tager sig til hagen. Der er tilbagespil. Så bliver det en fejl af Jukic. Det var endnu dummere. Giver 2 straffekast. Men mindre det er en angrebsfejl, det er faktisk ikke klar over. Er det en angrebsfejl? Har de stadigvæk boldkontrol? Eller det her kamp om bolden? Der er holdfejl. Men jeg spiller rigtigt. Hvis det er en screeningsfejl. Der bliver markeret 2 straffekast. Nej. Det er dømt angrebsfejl. De retter det. Ja, thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.